Jeg tror, vi fandt alle de Halloween-snacks, vi bad om. Æblemunde. Æblemunde. Spøgelseskringler. Spøgelseskringler. Neil, du behøver ikke at gentage alt, hvad jeg siger. Hvordan ved man så, at jeg er en papegøje? Vi bad udførligt om, at det blev det her mad. Nå, hun vil bare ikke have forstyrrelse under dødbringende dukkerfilmmaratonet. De skal have spist, uden at være mætte, sultne, uden at skulle tisse. Det minder mig om, jeg skal lige på det lille fuglehus. Okay, så smutter jeg hen på Chill Grill til udklædningsfesten. Gider du åbne døren for mig? Og jeg vil ikke have, at Alice ser nogle gyserfilm, okay? Den pige er skræmmende nok i forvejen. Okay, held og lykke, mor. Tak, men jeg har ikke brug for held. Jeg har brug for, at du åbner døren. Mange tak, vi ses. Vi ses. Har du spist alle æblemundene? Jeg har ikke spist noget. De har vel ikke spist sig selv? Eller har de? Hvad var det? Det har bare ikke at være et spøgelse. Neil, spøgelser findes altså ikke. Nej, men inden jeg mødte dig, fandtes der heller ikke synske folk. Det har bare ikke at være et spøgelse. Polly kan ikke lide det her. Polly kan ikke lide det. Alice? Har du stjålet vores snacks? Det var ikke mig. Det var Tasha. Forventer du virkelig, at vi tror på det? Ja. Ligner vi ligesom fjolser, eller hvad? Det skal du ikke svare på. Let me tell you something. Had my vision all worked out, but then life had Hej med jer. Har ser totalt godt ud. Hvor har I lært at planlægge et fedt filmmarathon henne? Du har sendt 100 beskeder om det. Det var faktisk 101. Du læste vist ikke den sidste om at droppe ironiske t-shirts, men det overser jeg. Nu er det ikke for at være den sure gøje, men ifølge din tidsplan skal vi snart i gang med den første film. Jeg glæder mig. Jeg har aldrig set nogen af de dødbringende dukkerfilm. Ej, er det første gang? Heldigt for dig. Gid jeg var dig. Wow, det havde jeg aldrig troet, jeg ville sige. Hvad er det egentlig, der er så skræmmende ved de film? Handler det ikke bare om dukker? Handler bare om dukker. De handler om dukker, der bliver levende og hjemsøger en landsby. Hvad er bedre end det? Videoer af katte, der ligner deres ejere. Hey, min kat er ældre end mig. Betyder det så, at jeg ligner ham? Nå, men nu er det alvor. Vi skal nå igennem alle 7 film, så det er sidste udkald, hvis nogen mangler noget nu. Altså, hvis det skulle være et sjovt filmmarathon,